should tumble and fall, or the mountain should crumble the sea. I won't cry, no I won't shed a tear, just as long as you stand by me. And darling, stand by me. Oh, stand by me. Oh, stand
er ikke lydlyd. Ja, mine damer og herrer, så må I gerne indtage jeres pladser, så starter vi lige om et øjeblik. Jeg er Danmarksdemokrat, fordi jeg er født og opvokset på landet. Det er jeg simpelthen, fordi det er et parti, man ved, hvor man har. Det skal jeg til at tænke over det. Jamen, Danmarksdemokraterne, de står jo for god liberal, borgerlig politik. Godt borgerligt parti med nogle gode borgerlige værdier. Fordi jeg tror på, at vi skal vise mennesker tillid i stedet for at møde dem med tvang. Og det betyder, at vi kan favne hele Danmark, og ikke kun det, der er populært. Og der kæmper for hele landet, og ikke kun de store byer. Det er det eneste parti, som vi gør noget for landbruget. en bevarelse af det danske landbrug. Blandet med en rigtig god portion social ansvarlighed. Og så er det jo som folk er flest. Derfor er jeg Danmarksdemokrat. Mine damer og herrer, medlemmer, venner af partiet, indbudte gæster og pressen. Velkommen til Danmarksdemokraternes landsmøde 2024. Tag godt imod jeres vært, partisekretær Sten Thomsen. Velkommen til Herning, og velkommen. Hold op, hvor ser det godt ud herovre fra. Det er fuldstændig fantastisk. Vi har gået her de sidste par dage og gjort klar, og det er jo bare fantastisk at se, når det nu så er, at salen er fyldt med over 700 Danmarksdemokrater. Giv jer lige selv en hånd. Vi har en lang, skøn dag foran os med masser af talere og debat, og ikke mindst en masse godt samvær med Danmarksdemokrater fra nær og fjern. Lige om lidt, der går vores partiformand Inger Støjberg på scenen, men inden da, der skal vi naturligvis synge en sang. Det er Søren Espersen, der får lov til at udvælge sangen i år. Det er Som en rejselysten flåde, og den finder I landsmødemappen nede foran jer, og den må I gerne finde frem nu. Det er Søren Espersen, der spiller på flygel, og det er Pernille Roth, der synger for. Ligesom sidste år, så er vi trygge hænder. Og skal vi ikke også ligesom i sidste år lige rejse os op, fordi så kan vi bedre synge højt, og så alle kan høre. Det er super godt. Vi er klar, så værsgo til Søren Espersen og Pernille Roth. Og når vejr så vinden er slået
Hvis jeg skal beskrive Inger Støjberg... Jamen, hvem er Inger Støjberg? Hvem er Inger Støjberg? Hun er vel en... Inger Støjberg er et... Partilederen i Danmarksdemokraterne, men Inger er jo også Inger. En person, der besidder ordentlighed. Ærligt menneske. Utrolig nærværende. Meget troværdig. Altså, hvad hun siger før et valg, det er også det, hun gør efter et valg. En solid pige, som når man lærer hende at kende, egentlig bare kun kan holde af. Smuk. Det er hun jo. Fødderne godt plantet i det, hun vil, og det, hun gør. Og det synes jeg egentlig, det er meget godt sigende for en ægte jyde. Mine damer og herrer, tag godt imod hele Danmarks Inger. Formand for Danmarksdemokraterne, Inger Støjberg. Tak. Tak for det. Tak for det. Nu må vi håbe, der også er noget at klappe af, når talen er slut. Men kære medlemmer, kære venner, kære gæster, og kære alle jer, der følger med ude bag tv-skærmene. Hjertelig velkommen til Danmarksdemokraternes landsmøde. Da jeg kørte afsted til Hvidsten Kro den 23. juni 2022 for at holde partiets stiftende pressemøde, der havde jeg selvfølgelig lidt sommerfugle i maven. Men jeg kunne også mærke på mig selv, at jeg ikke var i tvivl. Der var simpelthen brug for et parti som vores. Et parti, der kæmper for, at man kan bo og leve i hele Danmark. Et parti, der kæmper for de frihedsværdier, som vores samfund er bygget på. Og et parti, der er så gammeldags, så vi faktisk mener det samme før og efter et valg, og at vores løfter til vælgerne rent faktisk også betyder noget. Det er det parti, Danmarksdemokraterne er. Og hvor er det bare dejligt at være samlet over 700 mennesker her i dag. Og hvor har det bare været rart også at gøre status op til landsmødet. Vores folketingsgruppe er vokset med 2, siden vi mødtes sidste gang. Nu er vi 16 folketingsmedlemmer, og vi er lige nu det 3. største parti i Folketinget. Vi har fået 6 nye byrådsmedlemmer, siden vi mødtes sidste år, så nu er vi 33. Og oven i hatten, så har vi 2 regionsrådsmedlemmer. Og så har vi fået valgt vores første europaparlamentsmedlem, også selvom at såkaldte besserwissere sagde, at det vil godt nok være svært for et nyt parti som vores. Og nu er vi over 5.500 medlemmer og venner, så det går fremad over hele linjen. Og derfor så er jeg stadig ikke i tvivl. Der er brug for Danmarksdemokraterne i dansk politik. I april måned, der samlede vi godt 3.000 mennesker til 2 rallies i Fløjstrup ved Randers og i Svindinge på Sjælland. Og det var jo rallies, der handlede om modstand imod CO2-afgiften. Der var, som I ved, både rodeo-tyr, der var mulighed for at vinde en airfryer, der var grillpølser så langt øjet overhovedet rakte, og det var åbenbart så god en kombination af ting, så jeg da sjældent har set så mange københavnere til stede.
Alle hovedstadsmedierne, de sendte i hvert fald alle mand på dæk for at komme over og lave reportager fra vores rallies. Danmarks Radio, om vi jo ellers ofte får tudet ørerne fulde af, at der kan ikke spares en krone. De sendte faktisk 8 mand fra 4 forskellige afdelinger i Danmarks Radio. Og vi viste, at den folkelige modstand mod CO2-afgiften er bredt funderet. Der var både landmænd, der var børnefamilier, der var folk fra egnen, der var bekymrede for deres område i fremtiden. Ja, selv den yderste venstrefløj var faktisk repræsenteret med musikere fra bandet Smag på dig selv. Og jeg tror måske, at de var nok kommet for at lave en eller anden form for politisk happening. Men de kunne åbenbart hurtigt se, at de var i undertal, for der var simpelthen for mange landmænd, der tydeligvis havde spist flere havregryn, end de selv havde. Så de valgte i stedet for at deltage i den lidt mere fredelige dyst om at sidde længst på rodeotyren. Og det endte sågar med, at en af dem vandt airfryeren, der var sat på højkant. At deres planer for en happening, som måske ikke var sådan helt gennemtænkt, og det viste sig ved, at de ikke helt havde styr på, hvordan de skulle komme hjem derfra. Så de endte med at få et lift fra vores politiske ordfører, Susi, der kørte dem ind til det kollektiv i Randers, hvor de skulle spille en koncert samme aften. Men ved I hvad, sådan er det jo nogle gange med den yderste og venstrefløj. Det er ikke helt tænkt igennem. Så selvom at der var en rigtig god stemning til vores rally, så var baggrunden for den selvfølgelig også alvorlig. Og jeg skal ikke lægge skjul på, at jeg havde håbet på, at regeringen og selvfølgelig ikke mindst Venstre havde besindet sig i forhold til at tromle en CO2-afgift igennem. Vel at mærke jo en afgift, som vi påfører vores landbrug som det eneste land i hele verden. Det er stadig tudetosset at lægge en afgift på et erhverv, der allerede arbejder med at omstille sig. Men det er da ekstra tudetosset, fordi vores landbrug jo rent faktisk allerede er mere klimavenlig end en række andre lande, som vi konkurrerer med. Venstres medlem af Europaparlamentet, Asger Christensen, der jo selv er landmand, han har lagt sit klimaregnskab frem for sin gård. Og når Asger Christensen producerer 1 liter mælk, så udleder han 0,91 kilo CO2. Når hans polske kollega producerer 1 liter mælk, så udleder han 1,44 kilo CO2 per liter mælk. Og hvorfor er det så lige, at vi skal gøre dansk mælk dyrere at producere? Fordi det får jo den helt forudsigelige konsekvens, at flere danske forbrugere nu kommer til at købe mælk fra Polen og andre lande. Det er i hvert fald ikke for klimaets skyld. Fordi siden aftalen blev indgået, der har vi presset på for at få de reelle konsekvenser frem i lyset. Og det skulle man jo egentlig tro var en nem sag, når alle dem, der indgik aftalen, var så utrolig stolt af den. Men det har været næsten umuligt. Men her til sidst, der fik vi dog med møje og besvær kastet lidt lys over en del af aftalens konsekvenser. Og hold nu fast. Verdens samlede CO2-udledning vil falde med hele 0,0044% på grund af aftalen. 0,0044%. Det er åbenbart vigtigere end de arbejdspladser, der ligger rundt omkring i vores landdistrikter, som vi nu mister. Alt det min farfar, min far og min bror har kæmpet for og elsket i generationer. Hvor mange arbejdspladser, der så skal nedlægges for en fuldstændig marginal effekt for klimaet, det må vi til gengæld ikke få at vide. Vi kan simpelthen ikke få svar på, hvor mange jobs, der forsvinder i landbruget og i de følgeindustrier, der hører til. For det går jo ikke kun ud over den enkelte landmand. Det er jo også smeden, det er elektrikeren, det er den lokale tømrer, der risikerer at blive ramt, når landmanden drejer nøglen om. Derfor så blev det også nogle meget korte forhandlinger, vi havde med regeringen omkring den grønne trepart. For selvfølgelig vil vi ikke være med til som at gå enegang i verden og indføre en skadelig afgift, og der slet ikke, når det hele sættes i værk med bind for øjnene.
Jeg møder af og til folk, der spørger mig om, hvorfor lige præcis kampen for landbrugets arbejdspladser er så vigtig for os. Og jeg synes faktisk, at spørgsmålet er værd at dvæle lidt ved. For det afslører for mig, at der mangler et blik for den betydning, et erhverv som landbrug har i visse egne af vores land. I en kommune som for eksempel Ringkøbing-Skjern, der er det hver 6. private arbejdsplads, der er knyttet til landbruget. Det er selve livsnerven i rigtig mange lokalsamfund. Og det er jo lidt paradoksalt, fordi det er ofte præcis den samme type mennesker, der kan gå fuldstændig i selvsving, hvis der skal fyres 50 mennesker i Danmarks Radio eller et andet medie i hovedstaden. Men det at erklære krig mod helt erhverv, det betragtes nærmest som moderne i visse miljøer. Og så ved jeg ikke med jer, men så foretrækker jeg ærligt talt at være gammeldags. Desværre så er CO2-afgiften jo ikke regeringens eneste planlagt overgreb på landdistrikterne i de kommende år. Opførselen af gigantiske solcelleparker, der kommer til at være en kolossal ændring af Danmarkskortet, og som vil få massive konsekvenser for de berørte beboere, det er jo en anden ting. Frem mod 2030, der er det regeringens plan at firedoble produktionen af solceller og vindmøller på land. Regeringen er ved at forvandle vores kornmarker til jernmarker. Fjerne god landbrugsjord i en tid, hvor vi taler om at være selvforsynende, også når det gælder fødevarer. Igen er det landbrugsområderne og landdistrikterne, der skal holde for. Lige nu der er man ved at etablere 26 nye energiparker. 24 af dem de skal ligge i Jylland. 2 af dem skal ligge på Sjælland. Og ingen af dem i hovedstadsområdet. Alt er desværre, som det plejer med den her regering. Jeg kender simpelthen ingen mennesker, der er flyttet på landet for at stå op og glo direkte ind i en jernmark. I Jyllandsposten, der kunne man for nylig læse om Ilse Havschultz fra Pærbøl ved Åben Rå. Ilses familie, de er boet i byen i 5 generationer. Og nu planlægger regeringen så at omringe hele landsbyen med 189 hektar solceller. Og Ilse, hun har tænkt sig at flytte, når solcellerne kommer, og det forstår jeg ærligt talt godt. Jeg tvivler på, at der er ret mange, der har lyst til at flytte til en by, der er omringet af solceller. Ilse og andre, der flygter fra regeringens solceller, de risikerer et kæmpe værditab for deres boliger, og hele landsbyer risikerer at dø. Der er næsten ingen grænser for, hvor meget man går op i klimaet i de fine salonger i København. Men det er bare ikke i København, at solcellerne de generer. Og så er det jo ærligt talt også en lidt nem holdning at have. Hovedstadens forsyningsselskab, de har 2 solcelleparker. De ligger så godt nok ved Holstebro og i Fjerritslev i Nordjylland. Og ja, I tror, det er løgn, men Frederiksberg Forsyning, de har svimlende 6 vindmøller. De står så godt nok til gengæld ved Tabenøje og i Rødby på Lolland. Så når københavnerne de tænder for deres strøm i deres espressomaskiner, så er det rent faktisk folk i provinsen, der skal generes med udsynet til solceller og vindmøller, der har produceret den strøm. Det er da ikke retfærdigt. Og det er ganske enkelt ikke rimeligt, at det kun er bestemt af egne af landet, der skal trække læsset, når det handler om den grønne omstilling. Men regeringen, de buller bare derudad, og de kan tilsyneladende slet ikke se, hvor skæv den her udvikling rent faktisk er. Fordi som byminister Morten Dahlin, der jo har ansvaret for placeringen af solcelleparkerne, sagde til Jyllandsposten forleden, så ved han da godt, hvordan det er at være nabo til solceller, fordi han tror nemlig nok, at naboen hjemme i villakvarteret har solceller på taget. Altså tænk at sammenligne et par solceller på en tagryg i Greve med mennesker i landdistrikterne, der får deres boliger fuldstændig omringet af solceller, så lever man godt nok i en anden virkelighed.
I Ringkøbing, der kæmper mange beboere imod etableringen af den såkaldte Megaton-projekt. Her vil folkene bag etablere en energipark med blandt andet solceller på 4.000 hektar. Det svarer til 50.000 håndboldbaner, eller omregnet til en skala, der måske bedre forstås i centrum af København, cirka 1.300 gange Rådhuspladsen. Det er nogle få investorer, der skummer fløden, mens helt almindelige mennesker efterlades med regningen, når jernmarkerne de opføres i landdistrikterne. Det giver splittelse i lokalsamfundene, fordi nogle få scorer kassen ved at sælge jord fra til solceller, mens naboerne bliver omringet af solceller og risikerer at blive stavnsbundet for evigt. Og det er også den frygt, som folk i Ringkøbing jo med rette har. Så når Christiansborg skubber så voldsomt på for at fremme den her udvikling, så bliver det i stedet op til de enkelte lodsejere at sige fra. Danmarks Radio fortalte for ikke så lang tid siden om landmanden Niels Jørgen Madsen fra Sønderborg ved netop Ringkøbing. Han var blevet tilbudt 340.000 kroner per hektar jord, han ville sælge til et solcelleprojekt. Hvis han skulle have solgt den samme jord til almindelig landbrugsjord, så ville han kunne få omkring 150.000 kroner per hektar. Og så behøver man altså hverken at være landmand eller fra Jylland for at regne ud, hvad der er flest penge at hente i. Men som Niels Jørgen Madsen sagde til Danmarks Radio, jeg sagde nej. Jeg tog et hensyn til lokalbefolkningen, og det var i hvert fald ikke min tegnebog, jeg tog hensyn til, for så skulle jeg have taget en anden beslutning. Jeg tænkte med hjertet. Men det er ikke alle, der tænker, som Niels Jørgen Madsen gjorde. Og det må altså også være politikerne på Christiansborgs ansvar, at den vedvarende energi opføres på en ordentlig måde. For hvordan er vi overhovedet kommet hertil? Hvorfor er vi ved at plastre store dele af vores landskab til med solceller i en proces, der går fuldstændig hen over hovedet af de mennesker, der skal leve med konsekvenserne? Sagen er den, at regeringen har sat nogle helt vilde mål op for, hvor meget strøm vi skal producere via solceller og via vindmøller, der står på land. Regeringens ambition er, at vi skal producere grøn strøm svarende til forbrugere i mere end 11 millioner husstande. Og godt nok er der mange singler som mig selv, men så stor ved jeg dog trods alt, at udbuddet ikke er. Og så mange husstande er vi simpelthen ikke i Danmark. Så lige nu, så er vi ved at etablere en helt enorm overkapacitet, som vi slet ikke har brug for i Danmark. Det er på tide, at vi siger stop. Vi skal ikke være batteri for Nordtyskland, og det er det, vi er ved at blive. Der er simpelthen brug for noget sund fornuft. Og derfor så siger vi ja til kornmarker, men nej til jernmarker. Derfor så foreslår Danmarksdemokraterne et øjeblikkeligt stop for etableringen og udbygningen af de 26 statslige energiparker, som regeringen har planlagt. Vi kan simpelthen ikke være bekendt at plastre landet til med jernmarker, der skal producere strøm, som vi ikke engang selv har brug for. I stedet for så foreslår vi, at vi stille og roligt sætter et arbejde i gang, som skal kortlægge præcis, hvor meget grøn strøm det er, vi har brug for at dække Danmarks eget behov. Etablering af solceller skal følge danskernes energibehov, så der kun opføres solceller, når og hvis behovet opstår, og hvis vi ikke kan løse de behov, der er via grøn strøm, der kommer fra vindmøller, der står på havet. Og så foreslår vi, at vi i stedet for at plastre landbrugsjord og naturarealer til med solceller, så benytter vi hustagene og fabriksbygningerne, og på den måde, så kan de store byer herunder København
For på den måde, så kan de store byer herunder København jo også komme til at bidrage til den grønne omstilling. Og nu ved jeg godt, at hele hyldekoret med Ida Auken i spidsen, så vil sige, jeg er klimafjendsk, og jeg er bagstræberisk. Selvfølgelig skal Danmark gøre sig fri af fossile brændsler og uafhængig af Putins gas og Mellemøstens olie. Det er selvsagt. Og vi bakker op om at reducere vores udledning af CO2. Men det er ikke det samme som, at Danmark skal forsyne Tyskland med strøm, som de selv kan lave. Det må de selv sørge for. Og når selv en af Danmarks førende eksperter i grøn omstilling, Brian Vad Mathiesen, der er professor i energiplanlægning ved Aalborg Universitet, har sagt, og jeg citerer, vi får med sikkerhed ikke brug for alt den solcellestrøm, som der arbejdes på at etablere. Og så har han også tilføjet, derfor så bør planerne om 4-dobling af vedvarende energi helt skrottes og revurderes. Når han siger det på den måde, så er tiden ærligt talt kommet til, at vi trækker i nødbremsen og siger stop. Vi trænger til en ordentlig portion sund fornuft, også når det handler om den grønne omstilling. Og jeg kan i hvert fald garantere for, at vi vil gøre vores. Vi kommer senere i den her folketingssamling, der kommer vi med flere bud på, hvordan vi kan sikre, at den grønne omstilling ikke sker på bekostning af borgerne i landdistrikterne. I stedet så skal vi sikre borgerinddragelse og en langt mere fair fordeling af gevinsterne ved den grønne omstilling. Og så skal vi sikre ordentlige kompensationer for de borgere, der bliver berørt. Så når vi går til kommunalvalg næste år, så er det vores klare løfte til vælgerne, at vi ikke kommer til at medvirke til at trække solcelleparker ned over hovedet på lokalområder, der helst vil være fri. Den 3. januar, der stod jeg i kibbutzen Kfar Aza, hvor 72 var blevet slået ihjel, og 18 kidnappet den rædselsfulde morgen, det var den 7. oktober 2023. Tiden i Kfar Aza er gået i stå. Vasketøjet, det hænger stadigvæk på tørrestativerne, og opvasken står på køkkenbordet. Skoletasken, den står i gangen. Men menneskene, der boede der, de er jo døde. De er jo slået ihjel på den mest bestialske vis af islamistiske terrorister fra Hamas. Den 7. oktober, der blev fuldstændig ubegribelige, barbariske, dyriske overgreb begået. Bryster blev skåret af kvinder og leget med af terroristerne, som var det håndbolde. Børn blev tortureret foran deres forældre foran deres børn. Unge, som dansede på en festival, blev skudt, mishandlet og tortureret. I dag der er det 385 dage siden, og omkring 100 er stadig savnet. Flere af dem sidder som gidsler i Hamas' tunneler, og vi ved fra dem, der allerede er frigivet, at de lever under kummerlige og fornedrende forhold. Det var utæmmet ondskab, som der overskred alle grænser. Både Israels fysiske grænse, men også grænsen imellem det menneskelige og det umenneskelige. Og derfor så skal Israel også have lov til at gøre arbejdet færdigt.
Jeg hører ikke til blandt dem, der ønsker en våbenhvile. Jeg ønsker en total israelsk sejr og en fuldstændig nedkæmpelse af både Hamas og Hezbollah. Det er 2 terrororganisationer, der aldrig nogensinde kommer til at acceptere Israels eksistens. For man kan ikke være neutral i kampen imellem godt og ondt. Et hvert anstændigt menneske må vælge side. Det har jeg gjort for længst, og jeg står urokkeligt fast på det jødiske folks side. Det gør jeg, fordi vi gav et løfte til hinanden efter jødeforfølgelserne efter 2. verdenskrig. Aldrig igen skal det jødiske folk udsættes for forfølgelse og massedrab. Og aldrig igen skal jøder som befolkningsgruppe udsættes for had, overgreb og forsøg på udstødelse. Men desværre har indvandrere fra Mellemøsten taget deres islamiske og fundamentalisme og deres jødehad med til Danmark. Det har været kendt i årevis, at man som jøde ikke kan bære en kalot på Nørrebro uden at frygte for sin sikkerhed. Og man kan ikke, det er ikke kun på Nørrebro, men jødehadet trives overalt. I de seneste uger, der har Jyllandsposten afdækket holdningerne blandt danske muslimer, og tallene er skræmmende. 1/3 af muslimerne i Danmark mener, at terrorangrebet den 7. oktober var velberettiget. Omkring 30% sympatiserer med Hamas. Næsten halvdelen af alle muslimer i Danmark mener ikke, at staten Israel har ret til at eksistere. Og desværre så er det jo bare endnu en bekræftelse i, at alt for mange muslimer i Danmark slet ikke forstår de frihedsværdier, det samfund, de er kommet til, bygger på. Jeg har aldrig nogensinde kunne forstå, hvorfor man har rejst fra Beirut eller Bagdad i første omgang, og hvis de værdier, man ønsker at leve efter, stadigvæk er Mellemøstens. Hvorfor er man så overhovedet kommet til Danmark? Det er jo næppe på grund af vejret. Så det er jo nok nærmere de offentlige ydelser, der har trukket folk hertil. Men vi kan ganske enkelt ikke leve med, at så stor en del af indvandrere fra Mellemøsten har værdier, der er i direkte opposition til det danske samfund. Vi kan desværre jo ikke lave om på fortiden. Fra 60'erne og frem, der inviterede man gæstearbejdere hertil, uden tanke på, om de kunne integreres. Man lod dem klumpe sig sammen i ghettoer i større byer. Man lod dem opbygge parallelsamfund. Og man gav dem statsborgerskaber uden at stille egentlige krav. Sidenhen så lod man indvandrerbørnene og deres børnebørn fortsætte med at hente ægtefæller til Danmark fra deres hjemland, så opgaven med at integrere startede forfra i hver eneste generation. Og derfor så var det godt, der blev strammet op, da Anders Fogh kom til. Kurverne, de knækkede. Færre kom hertil for at få asyl og familiesammenføring. Og da jeg selv var udlændingeminister, der strammede jeg udlændingepolitikken op 114 gange. Så det blev endnu sværere at komme hertil, og markant sværere at blive dansk statsborger. Samtidig så satte jeg med opbakning fra Dansk Folkeparti gang i en egentlig hjemsendelsespolitik, hvor folk, der er kommet hertil som flygtninge, og som ikke længere har brug for vores beskyttelse, skal sendes hjem. Jeg vil gerne være gået endnu længere, men at have Lars Løkke Rasmussen som chef, det var ærligt talt mere begrænsende end en fodlænke. Jeg har prøvet begge dele. Det ene, det slap jeg dog af med efter 60 dage. Den anden, ham måtte jeg trækkes med lidt længere. Så vi er ikke helt i mål med at få strammet op. Og i de kommende år, der skal det ikke kun handle om at få styr på, hvor mange der kommer hertil, og hvem der kommer hertil. Det skal også handle om, at vi skal have slået hårdt ned på islamisme, på parallelsamfund
og jødehad. Alle de steder, hvor de stikker sit grimme fjæs frem i det danske samfund. Vi har foreslået at gøre det til en betingelse for at få dansk statsborgerskab, at man skal anerkende staten Israel. Og som Jyllandspostens tal viser, så vil det udelukke næsten halvdelen af landets muslimer fra at få et dansk statsborgerskab. Vi har foreslået at indføre et tørklædeforbud i grundskolen, så piger, der vokser op i Danmark, ikke skal underlægges den negative sociale kontrol, som tørklædet jo er et udtryk for, når det bindes omkring hovedet på helt små piger. Vi har foreslået, at politiet og efterretningstjenesterne får udvidet beføjelser til at indsætte undercover-agenter i moskéerne for at komme social kontrol til livs. Og vi har foreslået at indføre et nationalt forbud mod kønsopdelt svømning, som der jo desværre bliver tilladt af en lang række socialdemokratiske borgmestre rundt omkring i landets større byer. Og selvfølgelig skal vi da ikke acceptere, at kommunale institutioner indrettes efter Koranens forskrifter. Og så kommer vi til at følge den reelle barnebrudssag til dørs. Udlændingemyndighederne har nemlig fortsat med at godkende ægteskaber med mindreårige piger, selvom Folketinget satte ind over for ægteskaberne tilbage i 2017 i forlængelse af det indgreb, som jeg foretog mod barnebrudene i asylcentrene. Samtidig så har Berlingske de seneste dage afsløret, at de danske myndigheder har anerkendt i hundredvis af ægteskaber indgået i udlandet med børn under den seksuelle lavalder siden 1980'erne. Vi taler om piger helt ned til 9-10 år, der er blevet blåstemplet af de danske myndigheder. Det er så forfærdeligt og grusomt, at danske myndigheder har vendt det blinde øje til, og der skal simpelthen placeres et ansvar. Jeg kommer aldrig nogensinde til at slippe den her sag og lade pigerne i stikken. Så der er stadig nok at tage fat på udlændingeområdet. For det er jo ikke nok bare at snakke om problemerne. Og jeg skal da ellers lige love for, at der bliver snakket. I Socialdemokratiet, der har man fået både den ene og den anden og den tredje erkendelse. Og Venstres minister, de elsker at give os strammere på Facebook, hvorefter de så sætter sig over i deres ministerier eller går direkte ned i Folketingssalen og stemmer for en koranlov, der imødekommer alverdens islamister. Men hvorfor gør de ikke noget ved det? De har jo flertallet. Jeg gik trods alt jo i fængsel, for det jeg mente var det rigtige. Så jeg ved godt, hvad prisen er, men vi kan da ikke være bekendt bare at tale om problemerne. På et tidspunkt, så må alt den snak simpelthen høre op, og så skal regeringen i gang med at gøre noget ved det her problem. Jeg er rigtig glad for, at vi senere i dag her på scenen kan byde velkommen til Mona og Alex. Det er andet år i træk, at vi byder formændene fra Liberal Alliance og det Konservative Folkeparti velkommen på vores landsmøde. Og når man har gjort noget 2 gange, så er det jo næsten en tradition. Jeg sætter meget stor pris på det samarbejde, alle 4 blå partier til daglig har på Christiansborg. Jeg ved godt, at det er en yndet beskæftigelse blandt alverdens bedstevisser og kommentatorer at tale om det borgerlige samarbejde og tale det ned. At påstå, at der ikke er en fællesmængde imellem partierne, det er jeg ikke enig i. Jeg er helt sikker på, at når vi forhåbentlig får et blåt flertal efter næste valg, så kan vi også trække Danmark i en anden retning. Men jeg er også enig i, at det kræver noget arbejde at nå dertil. Derfor så skal vi bruge nogle flere kræfter på at tegne det fælles borgerlige fundament noget tydeligere op frem mod valget.
Det er vi også godt i gang med. Vi har lagt fælles forslag frem, når det handler om bureaukratiet i det offentlige. Helt konkret så vil vi sætte mål for, hvor meget bureaukratiet skal nedbringes med år for år, så borgere og virksomheder slipper for den regeljungle, der bare vokser og vokser. De fire blå oppositionspartier går også i de her dage og uger i samlet flok til finanslovsforhandlingerne med regeringen. Det er med gode borgerlige ønsker om at lette tinglysningsafgiften, der især kommer nye boligejere til gavn, og ikke mindst i landdistrikterne. Vi vil også fjerne besparelserne på vores forsvar, som det er blevet pålagt. Det dur simpelthen ikke, at vi har et forsvar, der må aflyse deltagelse i NATO's øvelser, fordi der mangler penge. Og så vil vi stoppe støtten til mellemfolkelig samvirke, hvor folk er blevet afsløret i at lægge antisemitiske opslag på sociale medier og være lige lovligt positivt stemt over for en terrororganisation i Palæstina. Finansloven er selvfølgelig bare en start, og vi skal bygge langt mere på det fælles blå projekt frem mod valget. Jeg forstår stadigvæk ikke, at Venstre valgte at løbe fra sine løfter og pege på Mette Frederiksen som statsminister. Det forstår deres vælgere så tilsyneladende heller ikke. Men som det jo så ofte går, når man flytter over til nabokonen, så melder hverdagen sig hurtigt, og tallerkenerne, de fyrer rundt i køkkenet. Jeg har med meget stor interesse set, at Venstres formand er begyndt at tale om et blåt flertal efter næste valg. Jeg håber, at Venstre beslutter sig for at vende tilbage til den borgerlige familie. Så synes jeg til gengæld også, at vi øvrige blå partier har en opgave i at sørge for, at der er noget at flytte hjem til. Jeg er sikker på, at et blåt flertal vil være en garant for en stram udlændingepolitik, en konsekvent retspolitik, lavere skatter, mere sund fornuft i klimapolitikken, mindre bureaukrati, et Danmark i bedre balance og en mindre magtfuldkommen regeringsførelse. Og helt ærligt, kunne det ikke bare være dejligt at vågne en morgen i Danmark, hvor Mette Frederiksen ikke er statsminister? Om godt et år, så skal vi til kommunal- og regionsvalg. Rundt omkring i foreningerne, der er I allerede godt i gang med at finde kandidater og udvikle de politiske programmer, som I går til valg på, så vi kan komme til at gøre en endnu større forskel rundt omkring efter næste kommunalvalg. Og der er brug for Danmarksdemokraterne i kommunalbestyrelserne. Fordi der er brug for at få mere sund fornuft og et større hensyn ind i kommunalbestyrelserne, når det handler om den grønne omstilling. Men der er også mange andre områder, hvor det vil gavne at få Danmarksdemokraterne i højere grad ind omkring bordene ved kommunalbestyrelserne. Hvorfor er det for eksempel altid de små landsbyskoler, der står for skud, når kommunen skal spare? Det samme gælder i øvrigt daginstitutionerne og plejehjemmene. Der er altid nogen, der synes, at det er smartest at samle alt i kommunens største byer. Men ligesom at vi på Christiansborg siger, at man skal kunne leve og bo og arbejde i hele landet, så skal man selvfølgelig også kunne leve og bo og arbejde i alle dele af landets kommuner. Det kommer vi til at kæmpe for ved kommunalvalget, og jeg glæder mig til at komme ud på landevejene og føre valgkamp sammen med jer. Da jeg kørte mod Hvidsten Kro den dag i 2022, der var der rigtig mange, der tvivlede på os.
Men vi har vist, at man kan komme langt ved at gøre sig umage. Og hvis Danmarksdemokraterne ikke fandtes, jamen så vil man blive nødt til at skulle opfinde os. For Danmark har brug for et parti, der kæmper for, at man kan leve og bo og arbejde i hele Danmark. Danmark har brug for et parti, der kæmper for de frihedsværdier, vores samfund er bygget på. Og Danmark har brug for et parti, der mener det samme både før og efter et valg, og det man lover vælgerne rent faktisk betyder noget. Så jeg er umådeligt stolt af at være formand for det her parti. Og hold op, hvor er jeg glad for, at det ikke bare er længere af mig i en bil med Ludvig i bagagerummet. Og for dem, der er i tvivl, det er en hund og ikke en mand. Og derfor så vil jeg gerne bede alle folketingsmedlemmer, vores medlemmer i Europaparlamentet, folketingskandidater, kandidater til Europaparlamentsvalget, vores kommunalbestyrelsesmedlemmer, vores regionsrådsmedlemmer om at komme herop på scenen. Og så vil jeg gerne bede alle jer ude i salen om at give dem en kæmpe hånd. Det er dem, der kæmper for vores politik ude omkring i landet hver eneste dag. Tak for ordet. Ja, tusind tak til Inger Støjberg for talen. Tusind tak til folkevalgte og alle kandidater, og i øvrigt til alle jer, der har været med til at lave sådan nogle gode valgkampe. Lige om lidt er der pause, og det foregår lige herinde ved siden af. For jer, der har frokostbilletter, der er der smørbrød derinde. For jer, der ikke har tilkøbt frokost, der er der mulighed for at få købt mad ude i Coverbaren. Husk, der er fri kaffe for alle. Det foregår også herude. Og så ses vi igen kl. 13. God pause. Girl, I'm leaving you tomorrow.